Formålet med de ressourcer, som du kan downloade fra websitet, det er at skabe organisationsudvikling på baggrund af værdier. Det vil sige at fastholde de værdier, som gør din organisation unik, og som er din organisations eksistensberettigelse, men nytænke aktiviteterne, det vil sige den måde, hvorpå du formidler værdierne. Der er lavet i alt 6 ressourcer, og samtlige ressourcer de indeholder en blanding mellem undervisning og så nogle gruppeaktiviteter. Så er der en 7. ressource, som er skriftlig, som du kan se på nettet også. Ressourcerne er relativt korte. De varer cirka en times tid, med undtagelse af en, som varer lidt længere. Så er de ret praktisk orienteret. Det vil sige, at du ender ud med nogle helt konkrete ting, som du kan bruge i din forening. Og så er de ikke ensrettende. Vi har forsøgt at vise hensyn til, at foreninger er forskellige, alt efter om de er i byen eller på landet eller sådan. Og derfor er der mange gruppeaktiviteter, som tager udgangspunkt i din situation i lokalforeningen. Selve konceptet omkring ressourcerne er, at vi vil anbefale, at man tager mindst 3 ressourcer over et halvt år. Og den første, som man skal tage, fordi den er ligesom grundstenen i det hele her projekt, det er nytænkning på baggrund af værdier. Det er så en ressource, der varer cirka 2,5 timer. Så den er en god idé at sætte en hel aften af til. Den anden, vi vil anbefale, at man tager, det er idéudvikling hos det enkelte medlem. Den varer cirka en times tid, så den kan man jo for eksempel tage som en forlængelse af et eller andet bestyrelsesmøde, man har. Og bare ønsker dig held og lykke og håber, at I får god udbytte af at bruge de her ressourcer.